Jeg har lært i min egen proces, at stress og skam hænger rigtig meget sammen. For når vi skammer os, ofte ubevidst, så sker der det, at vi kommer til at føle os forkert i vores følelser og vores behov. Og det æder os op indenfra. Det ligger så indgroet i os, at vi ikke vil være det svage led. Og derfor så kommer vi til at skjule, hvordan vi egentlig har det. I stedet for, så kommer vi til at tage os rigtig meget sammen, og vi glemmer at sige til og sige fra. Det budskab, jeg håber at få ud, det er vigtigheden af at finde mod til at sige skammen højt. At løfte låget til nogen, som vi ved kan møde os med kærlige øjne. For når vi gør det, så vil skammen opløse sig. Vi finder ud af, at vi ikke er alene, og at det er helt okay, at vi føler, som vi gør. Det er helt okay, at vi har behov for det, vi nu har behov for. Og så er det altså, at livsglæden den begynder at titte frem.